Lars Terkelsen er uddannet berider og er i dag daglig leder på Holte Rideklub, der er en af landets største. Han er kendt for sin store erfaring med international springsport, og han har blandt andet været landstræner i springning for ponyer. Det er utroligt spændende at følge unge menneskers udvikling i sport. Og det er rigtig udfordrende og spændende at være med til at se og prøve, om man kan påvirke sporten til i den retning, man gerne vil have, sporten skal tage. Det er kæmpe udfordring at få det til at lykkes, og jeg var jo meget heldig at starte det første år med at vinde en masse ting. Og det gjorde vejen en lille smule nemmere de efterfølgende år. Og så i ponysporten får vi hele tiden nye kunder.